og min synopsis. Okay. Hvilke udfordringer står den danske velfærdsstat overfor, og hvordan kan vi løse dem? Så underspørgsmål, det var vores problemformulering. Og så vores første underspørgsmål lyder: hvilke udfordringer står den danske velfærdsstat overfor? For det første, synes jeg, så er kvalitetsniveauet for lavt. Og selvom vi betaler mere og mere, så kvaliteten lever simpelthen ikke op til borgernes forventninger. Så har vi et citat fra bilaget: velfærdsstaten under pres. Aftalen mellem staten og borgerne går jo ud på, at til gengæld for høje skatter skal staten levere velfærdsydelserne af meget høj kvalitet. Men får vi så den høje kvalitet for de 75%, som vi hver især årligt betaler i skat og afgifter af vores indtægter til staten? Det mener jeg ikke, at vi gør længere. Vi betaler altså mere og mere. Vi betaler altså mere og mere, selvom... 2 sekunder. Vi betaler altså mere og mere, men det ser ikke ud som om kvaliteten den lever helt op til standarden, og kvaliteten stiger overhovedet ikke. Ser vi på udgiften af skoleområdet, så er den steget med 8% siden 2007, men til gengæld er landsgennemsnittet i dansk faldet fra 6,6 til 6,4, og i matematik færdighed faldet fra 6,9 til 6,7. Og der kunne blive ved med at komme eksempler med børnepasning, sundhedsområdet osv. Så er der for lidt social mobilitet. Fremtiden er for afhængig af dine forældres kvaliteter og uddannelse. Der er simpelthen ikke nok mønsterbrydere i det danske samfund nu til dage. I artiklen Velfærdsstaten gjorde mig til mønsterbryder, pas på den, hører vi, at ikke alle familier, som har de samme muligheder som andre, hvor de ikke har råd til mad, ferie, tøj, for eksempel også computer nu, for eksempel i gymnasiet, som kan være en ulempe for de unge, som også gør det meget svært at blive mønsterbrydere. Og så ja, det er derfor svært som barn at komme væk fra bunden i samfundet, hvis man er født i bunden. Så har vi selvfølgelig den demografiske udfordring. De ældre koster staten rigtig mange penge, og der er alt for lidt i arbejde. Og der er for mange, der er for langsomt til at komme i arbejde. Det skal gengæld godt være bedre på længere sigt, hvis de tager en længere uddannelse. Men de unge er ikke hurtigt nok til at komme på arbejdsmarkedet, og det resulterer i, at der er for få på arbejdsmarkedet til at betale til alle pensionisterne. Men det kunne også være en løsning, at de pensionisterne gik på førtidspension og arbejdede deres arbejdsår fuldt ud. Og måske også ville det hjælpe at forhøje pensionsalderen. Den er vist lige steget fra 65 til 68. Men hvis vi satte den op på 70, vil der være langt flere i arbejde, og langt flere til at betale for ydelserne til pensionisterne. Og som vi kan se på skemaet, hvor befolkningen er fordelt efter køn og alder, kan vi se fra 2013 til 2050, at der kommer mange flere ældre, og det er en af velfærdsstatens største udfordringer. Det må være den demografiske. Og den kommer til at tage rigtig hårdt på velfærdsstaten, hvis de unge ikke kommer på arbejdsmarkedet hurtigere. Så er vi danskernes indstilling med hensyn til at gå til lægen. Vi gør det meget med små skavanker. Liberal Alliance vil gerne have indført brugerbetaling, hvor man betaler for eksempel 130 danske kroner for et lægebesøg. Men man kan se, at danskernes holdning til brugerbetaling generelt er sådan, at vi ikke gider brugerbetaling. Aflæst på skemaet i bilagene, hvilket jo selvfølgelig er naturligt nok, men det kunne være en løsning for at opnå bedre velfærdsstat. Som vi kan se på skemaet i bilagene, så er der næsten 88%
som ikke gider have brugerbetaling på hospitalsbehandling, og skadestue det samme 88%. Og så hvis vi tager en kiropraktor, er der næsten 40%, der ikke gider indføre brugerbetaling. Men så er der også næsten 40%, der synes, der burde være brugerbetaling afhængig af indkomst. Og det var bare lige kiropraktor, det var det, som der er færrest, der gerne vil have brugerbetaling på, og det er alligevel 40%. Og så, hvordan skaber vi incitament for kontanthjælpsmodtagere på at komme på arbejdsmarkedet? Velfærdsstaten bruger for mange penge på kontanthjælpsmodtagere. I bilaget Pisk, Gulerod og Arbejde får vi at vide, at familier med 3 børn kan få 454.215 kroner udbetalt om året, og det beløb er alt for højt til at det kan betale sig at tage på arbejdsmarkedet, og fratager incitamentet for at komme i arbejde. Et af forslagene i bilerne er, at man får et såkaldt nyttejob, hvis man for eksempel er på kontanthjælp. Det vil betyde, at man på en eller anden måde skal hjælpe staten, for eksempel på offentlig arbejdsplads, som skaber nytte. For eksempel at gå og samle skrald op og hundelorte og hjælpe staten på de jobs, som folk ikke gider at have. Og det forslag kan gøre, at hvis man går rundt og samler det her skrald op, og det egentlig ikke er et særligt fedt job, så man måske føler sig tvunget til at finde et rigtigt job, så man er fri for det. Og så ifølge bilaget Pisk, Gulerod og Arbejde, bliver vi nødt til at gøre det meget mere attraktivt at komme i arbejde på grund af den voksende tilstrømning af flygtninge og indvandrere i de kommende år. Det kan vi gøre ved for eksempel at indføre brugerbetaling, så det bliver sværere at leve, så man egentlig skal ud på arbejdsmarkedet, og fjerne nogle af de høje skatter, så folk føler, at det kan betale sig at arbejde rigtig hårdt. Kan brugerbetaling hjælpe velfærdsstaten? Danskernes indstilling er bare generelt for dårlig. Liberal Alliance har foreslået at indføre brugerbetaling, hvor som sagt det koster 130 kroner at besøge egen læge. Ifølge artiklen brugerbetaling vil ikke vælte velfærdsstaten. Der er et citat: Vi mener dog, at det er nødvendigt at skabe en holdningsændring hos danskerne, så man ikke længere går til lægen med unødvendige småskavanker, men i stedet kun, når det faktisk er nødvendigt. Det var som sagt citat fra artiklen. Brugerbetaling vil ikke vælte velfærdsstaten. I 2012 der er opsøgt den gennemsnitlige dansker lægen 7 gange om året per person, hvorimod Norge og Finland kun 4-5 gange per person. Og det er egentlig meget tankevækkende, når vi ser, at brugerbetaling hvad kan gøre. Men det kan også blive en fordel, hvis der ikke er brugerbetaling, er, at det er gratis for borgerne, og hvis man er i tvivl omkring sygdom eller andre mulige problemer, vil man ikke tøve med at opsøge gratis hjælp. Derimod kan det være et kæmpe problem, at befolkningen udnytter denne velfærdsydelse, når der egentlig ikke er noget galt. Det koster samfundet virkelig mange penge for et lægetjek, hvor der egentlig bare overhovedet ikke er noget galt. Og så derfor kan man spare en masse tid og penge, hvis man ikke opsøger lægen, hver gang vi måske tror, at vi har et problem, som ikke er der. Men til gengæld kan det være, at man fejler noget alvorligt, som for eksempel en knude i brystet, men på grund af betaling vælger man ikke at opsøge sin egen læge, og det kan ramme danskernes helbred og velfærdsstaten på længere sigt, når der begynder at komme operationer og kemo indover. Og så på sundhedsområdet er der dog mange af de her ting, som vi måske ikke rigtig kan komme udenom. Altså for eksempel livsvigtig medicin, hospitalbehandling, tandlæge og psykolog. Så det kan være svært at finde ud af, om det vil gavne staten, uden det kommer til at gå på kompromis med folkets helbred. Så de her udfordringer, som den danske velfærdsstat kan i udgangspunkt godt løse, men de løsninger, som man kommer med, vil skabe andre konsekvenser. Derfor handler det i de fleste tilfælde om at finde en balance, hvor samfundet får mest ud af det, men selvfølgelig ikke skabe en velfærdsstat, som gør det bedst for alle grupper i samfundet.